godt. Jamen, velkommen til en ny episode af podcasten og talkshowet, der kører stærkt. Vi sidder hjemme ved verdensmesteren, Frederik Peter Bent. Ibsen. Ej, det var dårligt. Forklar os lige, hvor vi sidder. Jamen, vi sidder simpelthen i mit hjem i Dronningborg i Randers. Og det er et fantastisk vildt område. Faktisk... Du lige sparket en fodbold over til mig, hvor der var kattelort på. Var... Ja, og jeg kastede også en, hvor der var pis på. Mate, ja. Det var puma-lort. Det var puma-lort, ja. Det er puma-lort. Ja. Puma. Det er en mountain cat. Det går herude i haven, mate. Mountain lion. Jeg bliver simpelthen nødt til, at spørge, kalder man det, hvad var det, Dronningborg? Dronningborg. Siger man det for at lægge lidt skjul på, man er i Randers? Ja, jeg tror, det lyder lidt. Det lyder også bare lidt federe, ikke? Det lyder federe. Dronningborg. Der er intet galt med Randers, men det er bare lige nødt til at... Det er ligesom, når jeg bor i Nordvest, siger, at jeg bor i København. Ja. Same. Prøv at høre, hvad Daniel siger der. Der er ikke noget galt med Randers. Det bliver jeg nødt til at sige. Det bliver bare nødt til. Jeg vil sige, jeg kom jo kørende ind igennem byen, og det første gang, jeg er dybt ind i Randers, og kommer lige ned forbi havnen, hvor jeg ser Mokajen. Ja. Street food. Ja, det er det jo selvironi. Det er jo det fedeste, hva'? Jamen, er det det, eller er det tilfældigt? Hvad, jeg tror, de spiller på det der Mokaj Randers, jo. Gjorde de det? Ja, det gør de. Det, de spiller på. Det er jo ret vildt. Jamen, har vi sagt, at podcasten her er sponsoreret? Nej, men det har vi. Men det gør du nu. Hello Fresh, som er måltidskasser, der bliver sendt hjem til dig en gang om ugen, hvor du kan vælge enten en familiepakke, som Ibsen har valgt. Super godt, super simpelt, super nemlig. Straightforward, dejligt nemt. Eller en fitnesspakke, som vi hjemme på matriklen har valgt. Hvad hedder det? Hvad har I egentlig valgt? Okay. Vi kører faktisk veggie-kassen, og så tilføjer jeg bare kylling oven på det. Nå. Fordi vi synes faktisk, mange af måltiderne var mere interessante. Okay. Altså med meget mere grønt i og nogle lidt interessante retter. Så det er sådan, vi gør det faktisk. Cool. Og apropos det, vi snakkede om i sidste podcast, at man kan modificere måltiderne ud fra, hvad man nu skal. Og jeg er jo en fitness-guy, så jeg vil gerne have masser af protein. Ja. Det får man ikke i veggie-kassen. Nej, det gør man ikke. Det ved Ibsen. En ting, der faktisk er lidt nice, alt afhængig af, hvad der er at vælge. Jeg mener, der er 10 valgmuligheder hver uge, man kan vælge imellem. Og lidt af det, vi gør, man skal vælge, jeg mener, vi skal vælge inden onsdag, hvad det er, man har lyst til at få næste uge. Og hvis der ikke er noget, vi har lyst til, eller vi får 4 gange om ugen, hvis der ikke er noget, vi har lyst til, så er det så nemt og fleksibelt lige at melde fra i en uge. Eller hvis man skal på ferie, eller i sommerhus, eller... Nu skal jeg jo 3 uger på ferie, så vi er jo lige inde og vinke af. Glem det. Præcis. Så det er super nemt at ligesom vinge af, hvis enten der er noget, man ikke lige gider have i næste uge, og så kan man jo bare bruge de gamle opskrifter, man har. Vi gemmer alle de der opskrifter, dem vi i hvert fald gider at lave igen. Eller hvis man skal på ferie, eller whatever. Jeg spurgte, om de kunne sende det med flyveren derned. Ja. De var sådan lidt... Det er meget dyrt. Du er rimelig kendt og sådan noget, så vi vil gerne gøre noget godt for dig. Okay, reference til episode. Simpelthen pilles ned om her, ikke? Ja, det kan vi gøre nu. Så det kunne de godt. Ja. Nej. Daniel, hvad er du bestilt? Det er singlepakken. Det samme som mig. Der er familiepakken, der er veganerpakken, så er der ungfyrepakken og ungepigepakken. Ungepigepakken. Det er jo det de kan tilbyde, og det passer jo lige. Man kan jo kun bestille ned til 2 portioner, men alligevel så tror jeg, at du er nede i at bestille til 3. Køb en familiepakke. Også selvom du cutter. Ibsen, havde du sendt en pakke med en aubergine eller et eller andet? Var det? Ja, det er sådan en, det er sådan en diamantpakken, hedder det. Special order. Ej, vi skal lige skynde os at sige, inden det går helt op i hat og briller, at I derude selvfølgelig kan spare nogle penge, hvis I har lyst til at prøve Hello Fresh. Koden er fitness, og I kan spare op til 725 kroner, hvis I ikke allerede har prøvet Hello Fresh. Så koden fitness, gå ind og prøv det. Kæmpe anbefaling herfra. Super nemt og også fleksibel, hvis man ikke lige har mulighed for at bruge det i en uge eller som Niklas i måned. En måned, når man skal ud og rejse. Så ja, episoden i dag skal vi jo vende noget, der er lidt oppe i tiden. Ja. Daniel. Daniel, take it away. Ej, vi skal både... nu er sådan dodgy og sagt det med headlights og sådan. Vi skal selvfølgelig besvare nogle spørgsmål fra lytterne. Men som vi teasede lidt for i forrige episode, så er der kommet det her, der hedder PT Danmark, som er en brancheorganisation, som prøver ligesom at hjælpe
kvaliteten af personlige, eller de både, finde kvaliteten. Ja, både forbrugeren og de personlige trænere vil de prøve at hjælpe, ikke? Og der sker nogle vilde ting i miljøet lige nu, som jeg ved at mange derude godt ved noget om, og der er sikkert også nogen der ikke ved så meget om det. Der er også kommet en del spørgsmål derind, og det er ikke fordi vi skal have en hel episode til at handle om det, men jeg synes da at det er værd lige at give vores take på hvad det er der rører sig. Ja, men altså man kan sige nu der er kommet noget der hedder PT Danmark. Og PT Danmark, det er en brancheorganisation, som basically kommer til at kvalitetssikre forbrugeren. De giver ligesom forbrugeren en eller anden form for sikkerhed i, at den træner, de vælger, har en uddannelse, har altså noget know-how, der gør, at de ikke fucker deres klienter totalt op. Og det er jo basically der, vi er, fordi der er et behov for det. Der er et behov, desværre, for at man højner niveauet på personlig træning, fordi det ikke er en beskyttet titel. Det har vi snakket om flere gange. Nu er der endelig kommet et initiativ, der gør, at man så kan ligesom som personlig træner blive en del af den her brancheorganisation, og så kan man blive godkendt af ligesom sådan en række af mennesker, som blandt andet er uddannere af personlig træner og så videre, som sidder, og de står ligesom bag den her organisation. Og på den måde prøver man ligesom på at få så mange som muligt til at anerkende den her organisation, og forhåbentlig kan vi ende et sted, hvor at når man skal vælge sine træner, men så man finder måske en træner på nettet og tænker, han ser god ud. Jeg går lige ind og tjekker ham på PT Danmark. Er han anerkendt? Eller hun. Eller hun, selvfølgelig. Anerkendt, blåstemplet, så at sige, som værende en dygtig træner. Og det er bare en måde, i hvert fald et forsøg på ligesom at komme til bunds i det her, fordi det her, så mener jeg, at vi er i en situation, hvor at blandt andet Anders Nedergaard, skuddet til ham, og Katrine Gissier, hans kæreste. Hun er fucking grineren, vil jeg sige. Også hun er sjov følelse, altså. Hun er fandme nice, synes jeg. Men synes jeg også, Anders er. Anders er også nice. Anders er en sur satan, og det er fedt. Det er Anders Nedergaard og hun Katrine Gissier. Hvis I har lyst til at følge dem inde på internettet. Og Anders Nedergaard er lidt sådan ligesom, hvad kan man sige, Danmarks måske svar på Lane Norton. Det er en god credit at give. Han har en PhD. Han er no bullshit. Ja. Og det, der er foregået på sociale medier her for nylig, er, at de har fået tilsendt en helvedes masse historier fra klienter, der har haft nogle negative oplevelser. Og i bund og grund, så er det bare det, der sådan bekræfter, at holy shit, hvor er der bare brug for, at man højner niveauet. Fordi man kan lynhurtigt komme i kløerne på den forkerte coach, især hvis man ikke har indsigt i branchen og indsigt i træning i forvejen. Når man så skal ud og vælge en træner, så er der 1000 forskellige, og der er sponsoreret opslag overalt på nettet. Og så kan man hurtigt ende i kløerne på en coach, som slet ikke er interesseret i, at du får gode resultater. Hvis de er interesseret i, at du får gode resultater, så er det i hvert fald kun for, at de kan vise en transformation frem. Det er basically, der, og vi er lige nu. Bare lige for at understrege det der med, du sagde dårlige episode, og vi snakker altså virkelig dårlige. Der var altså, 2.500 screenshots. Ja, 2.500 screenshots, og det er altså ikke bare lige sådan, de har lige haft en der er lige en sæt for meget eller lidt på. Ja, det snakker seriøst rigtig mange vanvittige ting, som spiseforstyrrelser, ikke? Folk blev fyldt med det yder. Er der også nogen, der har været? Ja, så altså, det er ikke bare sådan en, han glemmer at svare i en uge. Nej, det er ikke sådan altså, noget hyggeligt, det er serious business, altså virkelig skidt. Men langt de fleste, det er bare lige for at sige, understrege det, ikke? Ja. Det er jo også, det bliver også en svær opgave ligesom at diktere, det er det, der bliver den store udfordring i det her med PT Danmark, det er jo at diktere, hvad blåstempler en personlig træner. Fordi at der er ikke noget galt i, at vi har 10 trænere, der gør det på 10 forskellige måder. Så det er også en spændende, men også en udfordrende opgave, de ligesom har taget på sig, at man ligesom skal lave en blåstempling, som imødekommer, at der også er noget, at der er forskellige tilgange. Jeg tror bare, at det vigtigste det ligesom er, at det her med, at der er 2.500 screenshots af spiseforstyrrelser, stivide tvunget, stivide forbrug osv., at det skal vi aldrig ud i. Præcis. Igen. Og vi skal i hvert fald have mennesket det så meget som muligt ASAP. Ja, og også at det værste er, at det er jo fordi, at branchen er blevet
der er kommet muligheder for, at man kan skalere. Og det er skaleringen af problemet. For når du er personlig træner, så kan du med den personlige del ikke skalere. Det skal du bare forstå, når du går ind til det. Det kan du ikke. Du kan forsøge på det, men så går du ned på kvalitet, og potentielt kan det være, at du ender med at blive tvunget til at ansætte folk, og så der er selvfølgelig måder at gøre det på, skal lige hilse at sige, men det er rigtig svært at skalere i den grad, som for eksempel mange af de online coaches ønsker, som er for eksempel at have 1000 klienter. Det kan man bare ikke, så går du ned på kvalitet, og så er det ikke længere dig selv, der står for arbejdet. Og jeg tror bare, at det er også derfor, at der er ligesom nogle regelsæt inde i PT Danmark, man skal skrive under på. Og det, de har prøvet på, det er ligesom, der er sådan nogle etiske rules of ethics, hvor at man skriver under på, at man kan ikke have mere end x antal klienter. Altså, jeg kan ikke huske tallet, men det er det der med, at man kan ikke have 500 klienter. Så kan man ikke selv stå for det. Og hvis man har rigtig mange klienter, så er det vigtigt, at man er 100% transparent omkring, at det er altså ikke en selv, der laver arbejdet. Jeg har diætister ansat, jeg har andre personlige træner ansat. Det kan man jo godt vælge at sige, men der skal være transparens. Det er jo ligesom, hvis vi tager udgangspunkt i den gode Kasper Jespersen fra Performance Gym i Aarhus. Mm. Det er jo et PT-studie, som han driver, hvor han har ansatte personlige træner. Og så ved man jo godt, at det er ikke Kasper, man for eksempel får, eller Birgitte, hans kone. Det er en af de ansatte. Præcis. Og så længe, og der kan man jo ikke gemme det, fordi det er face-to-face, og det er nemt at gemme, når vi tager det online. Men man burde egentlig bare kopiere, synes jeg, det man gør med at have et PT-studie, hvor der er ansatte, hvor folk selvfølgelig ved, at hvem de bliver trænet af. Det burde man jo bare gøre på internettet også, når man laver online coaching. At sige, prøv at høre, du får, det er ikke mig, det er mig, der er navnet, men du får Niklas i stedet for, hvis du har god kemi med ham, vel at mærke. Der er ikke penge nok i det, vel? Nej, det er der ikke, men altså for fanden. Ja, problemet er, der er problemet jo. De vil gerne have den der frontfiguren. Alle vil jo gerne have frontfiguren, og det er det, der er problemet. Så hvis Kasper Jespersen kunne have 500 klienter, skal vi ved med, at hvis folk finder ham, og så finder ud af, okay, jeg skal have en træner, der er ansat under ham, det kan sagtens være, at de siger, okay, så gør jeg det. Men til at starte med, er det måske ham, der sådan er the go-to guy. Det kan også være, at det er et dårligt eksempel, men det er jo fordi, at de her personligheder, store personligheder, der har været på tv og så videre, de er så kendte, at der er rigtig mange mennesker, der kender til dem, som godt kunne tænke sig at komme under dem. Så snart de begynder offentligt at ansætte. Det gider man sgu da ikke. Gider der ikke være under en ansat. Nej, men det er jo, det forstår jeg også godt, men det er jo der, man så igen må tænke, okay, nu bruger jeg bare lige Kasper Jespersen igen, fordi jeg synes, han har gjort det super godt, lige når man sammenligner det med online coaching. For jeg synes, det er to meget ens forretninger, bare fysisk og online. Kasper, han promoverer det jo igennem Performance Gym, at det er Performance Gym, der leverer god service. Det er ikke nødvendigvis Kasper Jespersen. Og igen, altså det gør han jo, men fordi han er en del af Performance Gym. Men online, så kunne du også sagtens sige, at her hos Team Morten NP, leverer vi god service. Ja. Mig og Daniel og Peter og Ibsen. Og, altså sådan, så må man kalde det, der køres. Her kan du få en af os fem. Men tror du ikke årsagen til, at de gør det? Det er jo årsagen til, at de lærer coachene svare i deres eget navn, er jo fordi, der må være en grund. Det er fordi, de vil godt alle sammen have. Det er nemmere at sælge. Men det er fordi, det er en nemme vej. Ja, ja, de vil hellere have hovedpersonen. Altså, det er derfor, de ved, men du ved ikke. Der er flere penge i det. Svar nu i mit navn, fordi så. Men de har ikke prøvet det andet, fordi det andet er nemmere. Ja, yeah, true. Ja, det bunder jo egentlig bare i, at grådighed, transparens, etik, moral, alle de her ting, mangler. Det er egentlig det, der mangler. Undtagen grådigheden, den er der. Grådigheden er der. Fuld smad. Og det er jo så det, Peter. Og det er ikke den grådighed, som vi snakkede om ind på The Alchemist. Nej. Men altså, det er jo en spændende debat, og det bliver spændende at se, hvor de kan tage det hen. Forhåbentlig kan vi komme frem til et eller andet. Vi diskuterer frem og tilbage med mange forskellige folk i branchen. Og det bliver spændende at se, om vi kan alle sammen blive enige om, hvordan vi synes, tingene skal køres. Så. Ja, den er jo sådan lidt svær, fordi hvorfor skal man... Hvem afgør, at det er dem, der skal have lov til at blåstemme, hvordan det skal være? Ikke? Ja, så der skal ligesom være sådan en fælles afgørelse omkring, om det er... Der er selvfølgelig nogen, der skal tage det første spadestik, og så må man se, hvad der ligesom sker ud for det. Ja. Og der tror jeg, vi har også snakket lidt om det på et tidspunkt, at der skulle... Ikke at vi skulle... Jo, måske lidt, at vi skulle gøre noget på et tidspunkt, ikke? Vi var i gang på et tidspunkt. Det var også... det var Jacob Biermann, der var lidt mere tårholder på den med nogle andre. Vi havde også nogle møder for 2-3 år siden. Men det faldt simpelthen til jorden netop på grund af de her udfordringer, der kom. Og man kunne simpelthen ikke... Man kunne selvfølgelig ikke komme det til livs, og så faldt det til jorden, og så er det så heldigt, nu prøver man det så igen. Og jeg føler, at Nedergaard og dem, de er kommet længere, end man kom sidste gang. Så nu er der faktisk en hjemmeside, der er lavet en brancheorganisation,
Man er i gang med at forhandle om en beskyttet titel. Man har jurister indover, og der er nogle forskellige ting, ja, og de har etiske ting, man skal skrive under på, kontrakter osv. Ja. Mm. Så jeg føler, vi er tættere på nu, selvom der selvfølgelig altid vil være nogle huller i det. Men forhåbentlig, altså over de næste par år, kan det udvikle sig til at blive rigtig, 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 rigtig godt. Ja, for spørgsmålet er, hvornår man er god nok, altså hvornår man er dygtig træner. Det er jo super svært. Det er der jo faktisk en, der har spurgt om ind på vores Instagram, faktisk. Ja. Hvor god skulle man være for at være god nok i vores øjne? Var der en, der spurgte. Vi kan godt prøve at tage den. Det er en meget sjov debat. Ja, det er også et spørgsmål, der er lidt svært at svare på. Man kan jo ikke noget facit på det. Nej, altså, præcis. Der er ikke, Nå, men jeg synes jo, man kan svare på det på den måde, at jeg synes, man som træner skal sætte klienten i den aller smarteste position for succes. Og så er det lidt ligegyldigt, hvordan man gør det, fordi der er mange forskellige koststrategier. Det har vi også snakket tidligere om. Kostplaner, kalorietracking, vaneændringer og så videre. Det er egentlig lidt ligegyldigt. Det skal bare passe til den fucking klient, man sidder og arbejder med. Mm. Så en, der har fucking travlt, kostplan, fair nok. En, der har masser af fleksibilitet, godt nok, der kan man måske, og en, der er mere tålmodig, vaneændringer. En, der er sådan lidt in between, godt kalorietracking. Og det problem, vi ser nu, er jo, at man tager den eneste koststrategi, de har, de her såkaldte online coaches, som er kostplanerne. Det er deres eneste fucking værktøj, og de propper det ned over 1.000-2.000 mennesker. Autogenereret. Og det er autogenereret, og det er bare i de... Jeg vil tro, i 90% af tilfældene, der er det ikke den rigtige løsning. Enig. Og det er der, problemet er. Så hvis man bare kommer med en indgangsvinkel som coach, jeg skal gøre alt, hvad jeg kan for at hjælpe lige præcis den her klient, i forhold til deres livsstil og børn og job og alt sådan noget, så gør man det rigtige. Ja. Og de her coaches, der leverer kostplanere, enten er de så dumme, at de ikke forstår, at deres løsninger er idiotiske, ellers er de bare ikke interesseret i det, fordi hvis du skal væk fra kostplanen, så kræver det mere personlig coaching, og det har de ikke tid til. Og så taber de penge, eller de kan tjene flere penge på den anden måde, og det er egentlig det, der er problemet. Og der er bare et element i, at du kan ikke lære alting på skolebænken. Altså, du skal virkelig ud og gøre dig noget erfaring, og det gælder især inden for personlig træningsbranchen, ikke? Du er ikke den bedste personlige træner fra starten af. Der skal være et element af, man skal få at vide som ny personlig træner, at det er okay, du ikke ved alting. Og det er bedre, at du siger, hey, der er jeg sgu svar skyldig. Men den kan være lidt svær, fordi Ulla har betalt dig 500 kroner i timen. Hvorfor kan du ikke svare på det? Så der bliver sådan lidt en kæmpe forventningspres om, at man skal, det kan i hvert fald huske som selv, som ny personlig træner, jeg virkelig gerne vil fremstå klog og imødekommende over for det her. Og mig og Mathias Hostrup, vi snakker også om det. Det der imposter-syndrom, ikke? At du måske endda begynder at finde på ting, bare for at sige et eller andet, ikke? Altså, det er jo... Og det tror jeg virkelig er noget, man skal arbejde på, at de her personlige trænere, de må godt... Der er learning by doing, en vis grad, ikke? Så gå hjem og undersøg det, du var der et svar skyldig. Ja, altså jeg prøver at vende lige tilbage. Jeg spørger lige en fagmand eller whatever. Jeg kommer lige tilbage på det der, ikke? Og så især og som personlig træner. Den klassiske i hvert fald, det er det der med, at lad os nu sige, at man har folk med skade / skavanker, ikke? Det er jo ikke altid, vi lige har erfaringen. Nogle gange så er det meget try and error, ikke? Man har noget erfaring, man kan trække på, og så er det tit, så prøver man noget af, som måske kan forbedre det lidt. Men hvis det er sådan... Altså hvis jeg skal i dybden og få en kvalitetsfyldt screening, og det går meget sådan, måske anatomien, hvor man ikke sådan helt, det ved, kan, så er det bedre at sige, prøv, min kollega, han er altså rigtig dygtig fys, jeg tror, han kunne give dig en bedre idé om, hvor problemstillingen ligger, og så bare sige, så hellere gør det, i stedet for, du ved, alt muligt unødvendigt, og prøve at være klog på et område, man ikke helt kan. Ja, ikke? Altså, det er rigtigt, og det vil også sige, det er også kvæg vores, hvad man sådan ligesom synes er fedt. Så det du er god til, det du synes er fedt, det du er god til typisk, ikke? Ja. Så hvis man for eksempel har en som personlig træner, kan du være stærk på kosten, på vanerne og så videre. Og det er det du bidrager primært med til et forløb. Men så kan det være, der er noget i forhold til træningsperiodisering eller øvelsesvalg og ting og sager, hvor du lige sådan siger, jeg konfererer lige med en makker, eller jeg samarbejder lige med en fysioterapeut, eventuelt lige tage en snak med vedkommende der. Altså det skal man ikke være for fin til. Så tror jeg også, at klienten vil opleve, okay, personen vil faktisk gerne mig det bedste. Ja. Og ikke bare lige, du ved, give mig et eller andet pøllesvar. Jeg tror, man vinder på det. Jeg tror, det der med at være selvsikker i sin, altså det man ikke ved. Sige, hey, det der, det ved jeg ikke en skid om. Tag lige fat i ham derovre. Ja. Det viser bare, at du er... Du vil ikke glemme det bedre, ikke? Ja. Altså. Men altså, hvordan er vi endt her? Er det fordi, I svarer på lige nu, hvad der skal til for at være en god træner?
Ja, lige præcis. Okay. Ja. Så fordi ja, ja, selvfølgelig handler det om, at man ved ikke alting fra starten. Mm. Men tror I, personen spørger, fordi de føler, at de skal være et vist sted fra start, for at de føler sig som gode trænere? Ja, men det start skal bare, det er ikke nødvendigvis, at du skal kunne det hele. Det er mere det, vi prøver sådan at... Ja, det er okay, ikke at vide, ja. Så den bedste personlige træner kan ikke 100% fra starten af. Og det... Mm. Så det handler også om, hvor man er henne. Altså, der er ikke noget... Man skal ikke arbejde sig nødvendigvis op til et eller andet. Blåstempel. Nej, altså når du er ude, så er det jo klart, at du ikke er den bedste. Du udvikler det hele tiden, og vi udvikler os jo også stadigvæk. Mm. Så det er jo ikke fordi, at der skal komme sådan et blåstempel på. Det er først, når du har taget x antal kurser og har haft så mange Trustpilot 5 stjerner og kontra røde stjerner. Altså sådan... Jeg ved sgu ikke rigtigt, fordi det der har selvfølgelig også meget at sige, men jeg tror også, at hvis man skal være rigtig god personlig træner, og nu siger jeg noget, hvor man så tænker, okay, det er sat med trælser, hvis man ikke er der. Heldigvis også min podcast. jeg tror på, at... altså for eksempel så, jeg har oplevet at sidde til, til kursus, hvor der er andre personlige trænere, hvor at man sidder og konverserer det, for eksempel i pausen, hvor man sidder og spiser en frokost, og så snakker man omkring... coaching af klienter. Og man kan tydeligt mærke på de personlige trænere, som er sådan oprigtigt interesseret i faget og godt kan lide det. Altså passioneret omkring, når de får en besked, der hedder, tak for i dag. Det er den bedste start på morgenen nogensinde at træne med dig om morgenen. Hvis man, de trænere, som værdsætter den slags, de trænere, der værdsætter og gør en lille forskel, for eksempel, og shit, I don't know, klienten ringer uden for ens arbejdstid, man tager den sgu lige alligevel. Hey, hvad så? Hvad sker der? Altså, det der med, at man kan godt lide at hjælpe klienter, det kan man mærke på trænere, når man sidder og snakker med dem. Man kan også mærke på de trænere, der sådan bare prøver at effektivisere alting. Så de der trænere sådan altid handler om, skalerbart, hvordan kan jeg effektivisere min PT-team, og hvordan kan jeg effektivisere dit og dat og dit? Hvor fokuset bliver altid, hvordan kan jeg gøre mere for mindre arbejde? Må man ikke optimere? Selvfølgelig må man det. Men det skal ikke altid være det primære målsætning. Fordi hvis du som træner bare vil optimere alting og tjene flest mulige penge og være så effektiv som overhovedet muligt, så skal du sgu bare tage kontakt til den her app-udbyder. Og så kan du få 1000 klienter. Og så kan du få folk ansat for dig. Du behøver ikke lave planerne selv. Og jeg tror nogle gange, det er det fokus, der sker. Det er, at fokuset bliver, hvordan kan jeg gøre mere, frem for hvordan kan jeg gøre bedre. Og hvis dit målsætning som træner fra start er, this is good money, og det er fleksibel arbejdstid, så jeg kan sidde i Spanien, mens jeg har online coaching og sådan noget. Hvis det er motivationen, så skider jeg på, hvad du siger, så bliver du aldrig rigtig god. Det tror jeg simpelthen ikke på. Din motivation skal være at gøre lidt mere end bare, altså, end bare det. End bare leve op til minimumskravet på service, fordi når vi gør det, så kan vi have flere. Det der med at give ekstra, det er super tidskrævende, men det er også det, der gør forskellen for mennesker. Og det er der, du bliver rigtig, rigtig god. Bliver du rigtig rig af det, det er ikke sikkert. Det skal man også bare lige være klar over. Mm. Jeg vil så også sige, at det er også helt okay at bare gerne vil have et job som personlig træner for 37 timer om ugen. Det vil sige 15-20 timer på gulvet, og så hvis man er selvstændig, vel at mærke, og så er der administration ved siden af. Ja. Det er okay ikke at være knokle 70 timer hver evig eneste uge i 10 år. Mm. Så det er bare lige for at sige, at man behøver... Men du bliver ikke lige så god af det. Kan jeg bare sige. Du bliver ikke lige så god. Men det er heller ikke alle, der stræber efter at blive den bedste. Nej, det er rigtigt. Men nu siger jeg, hvad jeg tror, der skal til, for at du bliver rigtig god personlig træner. Jeg har også respekt for folk, der siger, jeg vil kun have 20 timer. Det handler ikke om arbejdsbyrden. Det handler om passionen for hver målsætning. Fordi at så ved jeg, at jeg kan hjælpe. Så har jeg overskud i min hverdag. Fordi det handler også om, du kan håndtere rigtig mange bolde i luften og stress osv. Og, og stadigvæk give den, hvad kan man sige... den gode oplevelse for klienten. Du tager stadigvæk telefonen, når du ikke er på arbejde og sådan nogle ting. Mm. Og der er mennesker jo bare forskellige. Så... Gud, Anders for helvede. Hvad foregår der? Hvad er det for lyd? Det er din. Det er larmcentralen. Oh my god. Nej. Det er simpelthen løgn. Man kunne se, at Pede han sad og hang lidt herovre. Det er fordi, jeg kom til at klemme den ned her. Nå. Så begyndte jeg at ringe op. Jeg sad lige og tænkte, at du blev ringet op således, at du havde været i nær kontakt med en eller anden. Jeg tænkte bare, det sker bare ikke det her. Det er løgn. Ja, eller sådan noget med Nina og kørt galt eller sådan noget. Nej, det tænkte jeg ikke. Okay, der er ro på igen. Eller hvad? Jeg er ro på igen, I fortsætter mig. Godt. Jeg nåede lige at galoppere lidt i sindet. Nu kører pulsen ikke, nu kommer stressen. Håret falder af nu. For satan, Morten, hvor kom vi fra? Hold på det. Det er noget med tiden og sådan noget. Ja, men det er bare for dem, der lytter derude og får
angst over, at de, at de skal virkelig, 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 virkelig grinde. Det er også okay at være ansat af... men at grinde, eksempel, det var slet ikke der, jeg ville hen. Det ved jeg godt, men måden, du siger det på, for mig i hvert fald, får det til at lyde som om, at man skal virkelig, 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 virkelig knokle. For det gælder alle fag i hele verden. Desto mere passioneret du er omkring det, desto bedre bliver du til det. Præcis. Jeg tror ikke, det men det betyder bare ikke, at hvis man arbejder for 8-4, at man nødvendigvis er dårlig til sit job. Nej, nej. Det er mere bare det, der jeg hen. Men så lad mig omformulere. Målsætningen er ikke at grinde altså meget. Målet er at gøre det godt. Jeg er ligeglad, om du er personlig træner og har 10 timer om ugen, eller om du arbejder 40 timer om ugen. Det handler om, din målsætning skal være at gøre det godt. Det var hele essensen af det. Det er ikke at gøre mere. Det er ikke at bare have flere klienter. Ja, præcis. Det er jo ikke og så med det samme at chase the money. Det tror jeg ikke på, man bliver rigtig god af. Og jeg kan bare, jeg skal selvfølgelig ikke sidde her og spille heldig, men de første 3 år, jeg lavede PT, der anede jeg ikke, hvor mange penge jeg havde på min bankkonto. Fordi jeg var ligeglad. Jeg fakturerede bare mine klienter. Jeg var også pisse dårlig til at finde ud af, om de egentlig betalte. Så sådan, gud, det kan sgu da. Det skulle lige en check, når der er en, der ikke. Men det er fordi, motivationen var ikke der. Jeg var så ligeglad, at jeg overhovedet kunne blive med, hvor mange penge jeg tjente. Hvis jeg havde en klient, som ikke betalte, men det var lige før ligeglad. Fordi det er sådan, jeg var passioneret for faget, jeg kunne godt lide det. Og jeg tror, at det er det, der skal til. Og der kan sagtens også sidde folk her i rummet, som ikke har den samme holdning, fordi det, er sådan, det kan også blive en praktisk ting, at man skal også have nogle penge til alle de her ting. For eksempel, jeg har ikke en familie, så jeg ved ikke, hvad det kræver at skulle forsørge for 2 år. Og sådan nogle ting. Men jeg tror, hvis du skal være rigtig, rigtig, rigtig god, så bliver du nødt til at have et drive for noget andet end kun den økonomiske del. 100%. Og jeg sagde det heller ikke for, ja, det er, fordi jeg var uenig, for det er jeg egentlig slet ikke. Det er bare som man ikke... Det er bare, når du går i det der mode der, mate. så ved jeg godt. Så får man den der... All right, I'm gonna grind this motherfucker out. Yeah. Bare for at sige, at man kan sagtens også bare se det som værende et arbejde, man bare gerne vil være god til, og man også gerne vil have holde fri, når man har fri. Men jeg er helt enig med, hvad du siger. Det er bare så lytterne ikke misforstår. Det kan også være, at de slet ikke gjorde det, og så skal man også bare... Altså, så skal jeg også bare holde kæft. Altså, det kan jeg godt mærke. Altså, jeg kæft for helvede, ikke? Altså. Jeg er meget enig på hele linjen. Altså, passionen skal være der først. Du skal kunne lide at hjælpe mennesker. Så kan det godt være, hvis man gør det rigtig godt, at man kan tjene mange penge. Men som Peter også lige hurtigt nævnte, du kan tjene mange penge i alle brancher, hvis du gør det godt. Det er fuldstændig ligegyldigt, om du sælger juice, personlig træning eller hvad fanden du gør. Du kan tjene rigtig gode penge i alle brancher. Så ikke du har drivet. Men passionen skal være der. Jeg nævnte lidt det der med indgangsvinklen i forhold til, hvordan man ligesom går ind til en klient. Men jeg synes, en af de helt store mangelvarer, som jeg desværre ser rigtig mange ikke opfylde, det er også det der løbende uddannelse. Altså du ved, de tager, som Peter også kom ind på i starten, at PT-kurset er bare kørekortet, så skal du altså ud og lære at køre bil bagefter. Der er simpelthen for få, der sparer penge op og køber kurser efterfølgende. Jeg synes simpelthen, det er for ringe. Ja, hvad vil du sige? Bare lige med til det der. Når folk først lige får hul på bylen, ikke, får noget indkomst, så kan man hurtigt komme... Altså det behøves måske ikke. Ja, det går meget godt, ikke? Nu kan jeg faktisk holde den kørende, jeg kan tjene til dagen og vejen, jeg kan betale mine regninger, jeg har PT. Så tror jeg, der er mange, der kommer ind i den der... Behøves måske ikke lige mere uddannelse egentlig. Det kører faktisk fint nok nu. Hvorfor bruge 10.000 på det? Hvorfor bruge mange tusinder årlig basis? Eller, men vi kan, jeg synes bare, man kan se på dem, der klarer det godt i vores kredse af kollegaer og venner. Der er bare sådan en ting til fælles, det er, at vi tager næsten uddannelse hver eneste år. Mm. Jeg tror, vi alle sammen har plus 5, måske tættere på 10 uddannelser hver. Jeg tror, jeg har 3 PT-kurser, altså det der normale, man skal have, fra forskellige udbydere. Det har du også brug for, havde du ikke? Jamen, det var det. med prøv at tage et fjerde, ikke? Men altså, uddannelse er key, og dem der føler, de mangler værktøjer og sådan noget, så ja, du har taget et PT-kursus. Du har ikke værktøjerne, når du er færdig. Nej. Det skal du simpelthen gøre op med dig selv. Eller i hvert fald acceptere, at det er du. Det har du ikke. Mm. Dem skal du ud og finde ved andre udbydere, der har meget mere erfaring, end dem, der underviser inde på PT-uddannelserne. Underviser du ikke på PT-uddannelsen inde, Peter? Kostvejleder. Okay. Ja. Jeg kunne godt have undervist derinde, og så havde det været helt andet snak. For eksempel så havde jeg dengang, det er også mange år siden, så det, jeg tænker ikke, det er sådan længere, men jeg tror, jeg havde en, der havde læst idræt, og ikke noget ondt om idræt, Morten. Men du ved, han var jo ikke personlig træner. Han kunne godt snakke om det, der var på kurset, men han havde jo ikke noget erfaring på gulvet. Så er jeg sådan, okay, du står og underviser folk, der skal ud på gulvet. Så kan det godt være, du har det faglige i forhold til programmering og noget om anatomi. Men det er jo én ting. Hvor meget af teorien bruger du egentlig ud på gulvet? Det er fandme ikke meget, du bruger det derude. Mm. Altså der skal du kunne tænke med mennesker, du skal kunne undervise, og bare få folk til at føle sig godt tilpas, ikke?
Selvfølgelig er det, skal man have teorien bagved. Men, de men er der er ikke nogen klienter, der har noget ud af at stå og høre om citronsyrecyklussen. Altså nej, det, eller sådan, krebscyklussen. Nu skal du vide, du altså, træner latissimus dorsi. Ja, hold lige kæft, ikke? Ja. Så det er sådan, det behøver, de behøver ikke at vide det, medmindre man har med nogle nørder. Der kan være nogen, der synes, det er fedt, men igen tilpas det. Og lad være med at prøve at køre folk henover, altså hovedet, at det for du skal... Jeg ser nogen oppe i centeret også nogle gange, der prøver at overlevere. Ja. Fordi nu har de taget et nyt kursus, så har de genet en masse viden. Så vælter de det bare ud på en klient, og man kan bare se, at klienterne sidder bare sådan... helt tjekset. Ja, det er sådan, jeg skal bare tabe mig lidt. Så sådan, hvorfor sidder du også og forklarer dem om progression og DOP-periodisering og sådan noget? Hun skal lave nogle goblet-skort, så skal hun hjem igen. Altså, det er sådan en slap nu af. Ja, det er rigtigt. Men det igen, vi er lidt tilbage i den der imposter, ikke? Vi vil gerne sådan virkelig fremstå... Ja. Og det bliver svagheden. Det gør det, det gør det. Så. Ja. Så hvis nu, lad os sige... Skal vi lige prøve at opsummere jer? Ja, så hvad skal der til for, at man er... Anders Begal, og så... Hvornår man godkendt... Hvis vi nu... lad os sige, vi stod for PT Danmark. Ikke, at vi gør det. Men hvis vi nu var dem, der skulle godkende, hvornår... Hvilke skills og hvilke kvalifikationer har man for at være en dygtig træner? Er der en, der kan gribe den? Ja, men det er noget med at sætte noget... der skal vel være en eller andet... en eller anden form for eksamen, man kunne sætte op til det. Altså, man skulle igennem. Så det er ligesom blive en uddannelse gennem det her PT Danmark. Du kunne man gøre for en god dag. Ja. Hvor der både er fokus på det psykologiske og det her. Fordi personlig træner er meget bred. Altså, vi skal kunne mange ting. Og det er også derfor, de der PT-uddannelser, de kommer ikke hele vejen omkring. Og hvis de forsøger på det, så er de meget overfladiske på mange ting. Så de der, jeg ved ikke, 10-12 uger, eller hvad det er. Du står bare tilbage og mangler en masse dybdegående værktøjer til at håndtere klienter. Så der kunne man måske gå ind og lave noget, der er endnu mere fyldestgørende, så man står endnu bedre som personlig træner. Også i lidt forlængelse af den der, så jeg synes godt, man kunne sætte nogle krav til noget løbende uddannelse. Ja. Ikke at det skal være danske, eller det skal være nogle bestemte, men bare det der med, at der bliver ligesom tjekket op på, at man bruger faktisk nogle penge på at investere i sig selv. Mm. Om det så bare er et weekendkursus, en workshop eller en længere uddannelse. Nogle uddannelser også, som I har taget kilo, og jeg har også taget nogle, hvor det måske er 3 måneder eller 6 måneder med nogle forskellige ting. Jeg synes godt, der kan være noget kvalitetssikring i, at du skal investere i dig selv på en eller anden måde. Ja. Så man kunne sætte sådan en minimumskrav. Du er selvfølgelig godkendt, du har et PT-certifikat, men hvis du skal være her i næste år, så regner vi også med, at du følger det op med 1 eller 2 ekstra kurser eller en eller anden form for ekstra uddannelse der. Præcis. Jeg ved, at Nedergaard, dem har snakket om, at de vil få fat i nogle lektorer eller et eller andet, og prøve at lave nogle kurser, som folk faktisk kan signe op til på dansk, for at gøre det nemmere også at udvikle på sig selv. Fedt. Så det er jo sådan en ret interessant punkt, synes jeg. Mm. Hvad tænker du? Jeg ved ikke, om det kunne give mening, eller om det er for stort, men om eventuelt at lave stikprøver, fordi man kan jo altså nok vide, at man har tærpet for eksempel på alle mulige forskellige områder, men hvis man ikke kan vise det i sin træning, og hvis man ikke kan have klientet har succes med det, altså, så stikprøver. Sådan noget anti-skodtræning Danmark. Anti-skodtræner. Okay, man kunne også forestille sig, hvis PT Danmark blev rigtig, rigtig stort, og man lavede nogle relevanter, så kunne det jo være, at de klienter, man har som coach, de skal registreres i en database, og så har man jo ligesom database på coaches, og så kan man jo godt lave stikprøver ved, at PT Danmark som organisation ringer en klient op, altså bare sådan, hey, vi kan se, at du træner med den her gut, og vi er jo brancheorganisationen. Hvad synes du, din oplevelse er? Ja, det er faktisk god idé. Fordi nogle af dem er jo bange for at snakke til coachen direkte. Det er det, Anders også har snakket om. Du køber dig ind i en person, og så hvis det går dårligt, så føler de lidt, det er ens egen skyld. Men i virkeligheden har de fået for dårlig coaching, ikke? Så hvis en brancheorganisation ringer og siger, hey, du er anonym, hvad foregår der derinde? Så kan de faktisk bare komme ud med deres lort, og så kan de lige ringe coachen op og sige, hvis du bliver ved med det her, så... Ja. Så er du ude. Ja, det ville faktisk være ret fedt, ikke? Det kunne også være noget med, at man skulle opgive, hvor mange klienter man havde. Og så opgive, hvordan man... Og så kan det være, at de siger, det kan du ikke håndtere. Eller et eller andet. Så kan det være, man skal jo i virkeligheden bare, så skal man have et godt argument for, hvorfor man kan håndtere dem. Jeg er pissegod til Excel. Eller et eller andet. Ikke? Altså, men noget med, at man skal faktisk sige, og det kan jo være deres marken, så jeg siger, at en personlig træner, der virkelig, virkelig er virkelig effektiv. 3DMJ-gutterne, jeg går ud fra, at de måske har rådet over 100 på vand. Tænker man ikke det? Jo. De vil ikke under det. Det vil være urealistisk. Jacob Skeppes, han havde 80 online. Okay, så når den... Og han lavede nyt program hver uge. Okay, så det, sådan noget, det må være sweet spot, og der er man rigtig god og meget effektiv, ikke? Og så hvis man så får en eller anden online coach ind, som siger, at jeg har 931, du ved, så er det sådan, okay, dude, prøv at høre, det duer ikke. Og, så man skal simpelthen opgive, hvor mange klienter man har. Det må være en helt klar en, faktisk. Mm. Sige, okay, men det,
det kan vi simpelthen ikke stå indenfor. Hvordan imødekommer man, at for det første, at man har med selvstændige at gøre, hvad med dem, der ikke er selvstændige? I Fitness World, ja, for eksempel. Og ting og sager, ja. De kommercielle. Og en anden ting, lige inden I tager den, det er, hvordan sikrer man sig så også, at man som selvstændig ikke føler sig ansat? Det vil sige, der kan jo komme så mange regler nu, at du føler næsten, at du egentlig er ansat af PT Danmark, fordi du har så mange relevanter. Man bestemmer jo selv. Indover. Du kan bare lade være med at være med, jo, kan man sige. Ja, fuldstændig. Og så, ja, helt sikkert. Og så kan det godt være, at der bliver stillet flere spørgsmålstegn fra forbrugerne. Sådan, hey, hvorfor er du egentlig ikke med i brancheorganisationen? Så kan du bare sige, jamen, de her ting, jeg synes, de gør nogle rigtig gode ting, men der er også nogle ting, som der ikke rigtig passer på min forretning. Og det er jo selvfølgelig ærgerligt. Men god pointe. Fordi det er jo det, der er en svær opgave for, ved at lave sådan en organisation her. Det er ligesom, at det skal være så godt for forbrugeren, at de med ro i maven bare kan gå ind og sige, okay, hvis den her coach, jeg kan søge ind i den her database på navnet på den her coach, dukker han eller hun frem, så er der i hvert fald et blåstempel derindfra. Og ellers, hvis der ikke er det, så må jeg jo take my chances, hvis jeg gerne vil. Hvordan gør man det så attraktivt for klienten, for brugeren, og lige så attraktivt for træneren at også være derinde? Ja. Problemet er, hvis det bliver micromanaged, helt sikkert, at man sådan ikke kan, fordi det er jo det, der er fedt ved at være selvstændig, der, hvis man siger, prøv her, jeg tager lige et halvt år ud af min kalender, hvor jeg bare knokler, og det betyder lørdag og søndag, også arbejdsdag. Sådan en træner ville jo 100% kunne håndtere flere klienter, end en, der havde fire dage om ugen, kun arbejder. Og det er sådan, hvornår skal brancheorganisationen så bestemme, hvor meget man må arbejde, og antal klienter og sådan nogle ting, og den... Den er fucking svært. Svært. Det er det. Men jeg synes heller ikke, vi skal micromanage på den måde der. Altså jeg synes, man kunne også godt screen folk, så hvis du skal melde dig ind, så kommer man ligesom til en samtale med en, og så forklarer man ligesom, hvordan ens coaching foregår. Så går du ikke ind og micromanager. De skal bare høre sådan lidt, okay, men hvordan gør du, når klienten kommer ind, hvordan forløber det sig i forhold til deres målsætning og sådan noget? Hvad er ligesom dine processer og sådan noget? Og så må det bare være sådan en mening, man ligesom danner sig, og så siger, ved du hvad, det lyder sgu meget fornuftigt. Ja, så det er super subjektivt. Ja. Det er simpelthen en, man har en samtale med, der skal en sensor. Ja, der skal vurdere, om man ens samlede uddannelse, know-how, erfaring, medmenneskelighed, alle de her ting, skills generelt set, om man er egnet. Fordi du kan jo ikke gøre det. Så er der sådan en opfølgning hvert eller hver andet år eller sådan noget. Ja, eller whatever. Det er selvfølgelig super omfattende, men det er jo sådan noget, det kræver. Det. Men... Fordi hvad med inden for fysioterapi? Hvordan er det der, ikke? Altså... Der findes også gode og dårlige fysioterapeuter. Der er der ikke nogen, der bliver tjekket op på der. Men forskellen på det er jo bare, at der ved man, at alle har brugt 3,5 år på skolebænken, selvom der er nogen, der er gode og dårlige. Ja. Der er ligesom et højere bundniveau. Ja, det er rigtigt. Det var det, jeg kom til at jeg sagde det, og det står jeg stadigvæk ved, at der ligesom er et som du selv siger nu, lavere bundniveau. At der er ligesom folk, der højere. Har været igennem, højere bundniveau. Der er folk, der har været igennem en uddannelse. Og derfor så de har de en vis eksamener. Derfor har de jo en vis kvalitet. Og ja, så er der jo nogen, der er bedre end andre, og nogen, der ikke går så meget op i deres arbejde. Ja. Fordi det der med fys, det var måske ikke lige. Det er man aldrig kunne være og så der vil jo altid være nogen, og det handler jo ikke om at få alle til at blive den bedste personlige træner, de overhovedet kan være. Det er jo ligesom bare at få mennesket mængden af lort. Helt sikkert. Vi kan ikke lave 100% ligestilling. Altså, det kommer ikke til at ske. Men, jeg tror, at den psykiske screening er sindssygt vigtig. Altså for eksempel, jeg kan nogle gange se trænere, som bare er fysiske trænere. Og hvad betyder det? Det betyder, at jeg ser folk kun undervise i træning. Det menneskelige del, hvor man snakker, og der bare er god kemi, og man bare er god pingpong, og man også flytter dem på andre parametre, end kun hvor gode split squats de laver. Jeg ser meget af det der. Jeg ser meget af, at det bliver så fucking firkantet, og det handler kun om graden af knæbøj og sådan ting, hvor det sådan... Man bestemmer selv, hvordan man driver sin forretning, men jeg synes, det bestemt også, at man skal værne omkring folk, som er personlige trænere. Altså sådan virkelig... Nu har jeg Marie-Louise Kramer, som jeg træner lige nu. Og hun... det, de har gang i der i Kramers studie, det er fandme fedt. Man kan bare se... Nu er jeg begyndt at følge deres Instagram. Jeg er interesseret i, hvordan hun driver det. Og det er bare den der følelse, de der kvinder går med, når de har været til de der hold. Man kan bare se, hvor fedt det er. Altså, det er bare sådan helt... De er bare så høje på niveauet og altså, humøret, når de går derfra. Og du ved, så laver de måske, så er der måske nogle pull-ups, der ikke er så kønne, vel? Men hun fik sgu de 5, og havde aldrig nogensinde troet, hun skulle træne i træningscenter. Så nu, men så, altså det er bare sådan noget,
den der menneskelige oplevelse der. Der er mange personlige sejre. Så mange personlige sejre, og det er sådan, ved man, burde man måske under PT Danmark have sådan en, okay, vi skal sgu være sikre på, at de mennesker, som er trænere, at de er gode mennesker. Måske bare det. Og fordi så tager man en samtale med dem, og hvis det er en rigtig skarp person, det kunne være Katrine Gissier, eller det kunne være Anders Nedergaard, for skyld, sidder og snakker over for en coach, som har 1000 klienter, og hovedet fyldt med Botox, og er fuldstændig, man kan bare mærke, ja, men undskyld, og man kan bare mærke, det er så fake det her, ikke? Du ved, det er lige før stemmen er anderledes, når de sidder og snakker, end når de træder ud af døren. Ja. Så det er sådan... Hvilket vi har oplevet. En enkelt gang. Altså... Nå, sådan, jeg er bare sådan noget. Nå, det var fandme en god samtale. Jamen, det er jo et eksempel på, hvor man sådan tænker, okay, det er bare fake det her. Ja. Det er sgu ikke en person, vi skal have ind. Fordi der er sgu, findes sgu også personlige træner, som du siger, Peter, der har nogle menneskelige egenskaber, eller nogle kostmæssige egenskaber, men deres split-squats-klienten laver stinker. Men de gør langt store forskel for klienten, sådan en menneskeligt, end den person, der er pissegod til at undervise i split-squatten. Mm. Det kan de i hvert fald gøre. Mm. Der er også undtagelser. Men lige med det der, du siger med træning, det er jo heller ikke det, vi ser, at problemet er, at folk ikke laver teknisk korrekte øvelser. Nej. Hvad vi skal kalde det. Det er jo mere, at okay, sådan her træner man normale mennesker i forhold til mængder og sådan noget. Så er der nogle andre, der laver 5 gange så meget. 5 gange så meget træning til folk, der skulle have 5 gange så lidt. Det er jo mere det der med, at der er bare sådan... Der er sådan en kerneforståelse af træning, som de her idioter bare ikke forstår. Mm. Altså det giver jo skader. Vi har set det her rhabdo, der er hospitalsindlæggelser. Ja, ja. Det er sygt noget, det folk bliver udsat for. Så det er jo for at fjerne det der ekstrem, ikke? Fordi det der med at lave en grim pull-up og sådan noget, som du siger, de har en fed træning, det er heller ikke det, der var problemet, at de lavede træning. Nej. Altså det er slet ikke det. Så, men det er fuldstændig ret i, at du skal bare være et fucking godt menneske, og du vil bare gerne... Skal man i hvert fald langt. Ja, og du vil bare gerne gøre noget godt for den her person, du sidder overfor. Ja, du vil ikke gøre noget halvhjertet over for 1000 mennesker. Og hvis du så kombinerer det med noget uddannelse og en eller anden form for indsigt i træning og kost, så bliver du fandme god. Det er faktisk det. Så har du en rigtig god pakke. Pisse nice person, der rent faktisk bekymrer dig omkring mennesker og hvordan de har det. Og så skal du have noget know-how. There you have it. Men det må være en samtale. Det må seriøst være en fysisk screening af en samtale med, vi skal lige vide, hvad for en person du er, for at du kan være med her. Altså... Ja. Jeg ved ikke, om det kunne koge sammen til et eller andet brugbart til dem, der sidder lige der med. Nej, der bliver seriøst taget nogle vanvittige ting derovre lige nu. Nej, så er det. Nej, det er slet ikke Tinder. Det er det ikke. Hvis I sidder med på tuben, og Peter det er bare, vi har lidt damp over, vi kan sgu gøre det til stille. Vi har noget Jamen, vi har også snakket meget PT nu. Hvad vil I to gerne snakke om? Der er bare helt slukket. Vi kan se, hvad der foregik på den telefon der. Det er bare et sjovt billede, det kan ikke vise. Det er en person, vi er nede. Peter, han har bare siddet og kigget på den der Frozen-bold ude i haven. Sådan, jeg skal ud og spille bold, Det var lidt om organisationen. Jeg synes, vi kom med et nuanceret, ikke så konkret bud på, hvordan man kunne blive en god coach. Tusind tak, fordi I lyttede med til dagens episode. Hvis I har nogle kommentarer, spørgsmål eller lignende, ikke lige omkring det sidste scenarie her, men måske omkring hele... personlig træning. Omkring personlig træningsdelen, så gå ind på vores YouTube kanal og skriv en kommentar eller spørgsmål derinde, og så husk at like podcasten og følg YouTube kanalen, følg os ind på iTunes og så videre. Og så skal vi selvfølgelig også takke Ibsen, fordi vi må være her i det overdådige hjem i Dronningborg. Som faktisk svarer til Beverly Hills. Det er jo det. Ja, hvor står, ikke? Og vi kan jo lige alle sammen vink til Mario, der står og slår græsset ud i haven lige nu. Og så skal vi selvfølgelig også huske at takke Hello Fresh for at sponsorere podcasten her. Husk, at I kan spare nogle months ved at bruge koden FITNESS inde på Hello Freshs hjemmeside eller deres app. Og det er altså op til 725 kroner, I kan spare, hvis I ikke allerede er signed up. HelloFresh. Så tusind tak, fordi I enten lyttede eller så med. Vi ses i næste episode.